Vi har altid været optaget af kvindekroppen. Nu måske mere end nogensinde. Og der er ingen tvivl om, at nutidens kvinde skal være perfekt, både slank og veltrænet. Som modstykke er der begyndt at dukke kvinder op med andre syn på kroppen. En af disse er bloggeren Lærke, der i stedet har valgt at hylde den naturlige krop. Først og fremmest så har jeg startet blog for min egen skyld, fordi jeg har noget på hjertet, jeg har lyst til at dele, og fordi jeg kan bruge det som et aktivt redskab til at slippe mit eget dårlige selvværd, når jeg bare står frem med det. Det er virkelig effektivt, og jeg ønsker virkelig at påvirke, hvad kan man sige, kvinder i en positiv retning. Helt sikkert. Andre møder både dig og din krop samtidig. Og derfor så har kroppen nok altid været det, kan man sige, men vi er, når vi bevæger os ud i verden. Og det betyder selvfølgelig, at vi har haft, at der er et behov for på en eller anden måde at træde frem så godt som overhovedet muligt. Men hvad det så er, det har selvfølgelig forandret sig. Jeg tror også, nogle af de ting, som indgår i kropsidealer, er i høj grad også et forsøg på at have noget kontrol. Det tror jeg i det hele taget mange idealer handler om, at have kontrol. Men især med kroppen, at have en eller anden form for kontrol over kroppen. Altså det, man kan vise kontrol med sin tilværelse, med kontrol med sit liv, ved at vise, at man har kontrol over sin krop. Kvindeidealet generelt er en fitnesskvinde. Vi skal have sådan kontrol over vores krop, og man skal være sund, og du må godt have former, men det skal være kontrollerede former. Det er meget noget at gøre med, at man strammer op og træner muskler på et mere seriøst plan. For mange kvinder kommer udseendet til at spille en altoverskyggende rolle, så ønsket om en smal talje og en fejlfri hud hurtigt kan blive til en besættelse. Jeg har ikke kastet op, efter jeg har spist, men jeg har eddermame leget med tanken, fordi det der med udseendet blev så vigtigt, at selv det kunne være en mulighed at skade mig selv i forsøget på at blive smuk. Jeg ledte efter et eller andet, der kunne få mig til at få det bedre, fordi jeg havde det rigtig dårligt. Og så faldt jeg over det her forløb, jeg tror det var på nettet, Detox der smuk for kvinder, hvor man arbejder med at få det bedre med sig selv. Og der er tilknyttet sådan en lukket Facebook-gruppe, og i den her gruppe, der deler vi os selv meget, meget autentisk og ærligt, sårbart. Alle de der ting, man normalt ikke deler. Det allerførste indlæg, jeg lagde ud i den her lukkede gruppe, det var et billede af mig selv uden makeup, hvor jeg sagde, jeg er totalt usikker på mit udseende, og jeg brugte 3 timer på at lægge makeup i gymnasiet, og jeg er stadigvæk bange for, at folk skal se mig uden, men nu får I mig. Og sådan, så fik jeg den vildeste, smukkeste respons nogensinde for de her 800 kvinder. Og det har så gjort, at jeg, da jeg startede bloggen op nogle måneder senere, havde det meget, meget bedre med mit udseende. Men det er ikke kun bloggere, der tager kampen op mod de uopnåelige skønhedsidealer. På Femina mener vi helt klart, at der findes ikke perfekte kvinder. Vi kørte jo en hel kampagne, der hedder 100% mig, fordi det handler om rummelighed. Det, vi synes, der er det allervigtigste, det er, at der ligesom er plads til at være forskellig. Så hvis du har lyst til at gå på slankekur, fint nok. Men så skal det være, fordi du har lyst til det. Så skal det være, fordi at det vil give dig større velvære. Altså ubevidst, der bliver jeg sindssygt påvirket af, hvis jeg kigger i et magasin eller på nettet og ser en sindssygt smuk kvinde, der er meget, meget slank. Alle de der magasiner er der jo overskrifter med, hvordan kan du blive tyndere? Hvordan kan du blive smukkere? Der er så sindssygt meget fokus på det. Hvis der skulle mangle noget, så skulle det være det, at vi ligesom tør at sige de ting, der faktisk gør ondt på os. Altså der, hvor vi ikke hviler i os selv. Der, hvor vi ikke er tilfredse med os selv. Men ligesom alligevel rummer og omfavner, at sådan er det. Og vi kan dele det med hinanden. Vi er jo ikke magtesløse. Vi kan jo gøre noget. Vi kan jo italesætte det. Vi kan jo påvirke hinanden. Så derfor synes vi, at det er rigtig vigtigt, at vi ligesom starter med os selv. Og siger, at jeg er, som jeg er. Og det er fint. Det er jeg glad for. Allerede inden jeg startede bloggen op, der valgte jeg jo at skrive det på Facebook. Hey, her er jeg uden makeup, og jeg har tænkt mig at starte blog op snart. Så blev jeg kontaktet af en, jeg har boet ved siden af, fra min hjemby, som arbejdede som journalist for TV2-nyhederne. Og så sagde hun bare, at hun havde længe tænkt, hun ville lave et indslag om alt det, jeg lige skrev her i det indslag. Og så efter jeg havde været ude at filme med TV2-nyhederne, var det. Så da jeg vågnede næste morgen, så havde de ringet og ville have mig i God Aften Danmark. Tendenser kommer og går. Fra at have den åle slanke krop som et ideal, er den perfekte krop nu tonet og veltrænet. I de senere år så er der kommet en anden kropsideal frem, som også bliver tydeligere på mange, fordi man jo også har den her diskussion af, er det overhovedet en sund krop, den her tynde, modelagtige krop. Og det er den jo for de fleste ikke. Og sundhed
det er et ideal, som vælter ind over os i øjeblikket. I alt, hvad vi gør, der skal vi være sunde på en eller anden måde. Og det skal vores krop også udstråle. Og så er der kommet en ny kropstype, som begynder at fylde mere og mere, og det er den mere sportstrænede krop. Jeg synes, alt det her med sundhed og motion og kost, det fylder sindssygt meget i Danmark i dag. Det er virkelig blevet gået hen og blevet en kæmpe bølge. Altså i Fitnessworld er vi jo glade for, at kvinder har fået det her nye ideal med at have muskler. Fordi at det fremmer vores salg og vores reklamer rigtig, rigtig godt. Og vi har rigtig mange kvinder nede i centret, som rigtig gerne vil opnå det her. På internet og sådan noget, der synes jeg meget, der er det der med elsk din krop, som den er-agtig. Men jeg synes ikke, det er sådan i virkeligheden. Deres mål er jo at få os til at købe deres produkt, så de kan tjene penge. Og hvis deres produkt er sundhed og se slank ud, så vil de jo gøre hvad som helst for, at vi også synes, det er målet. Hvis man er god til at markedsføre, så virker det. Så kommer det til at have indflydelse. Så hvis Fitness World er god til at markedsføre reklamer, så vil det ubevidst komme til at betyde sindssygt meget. Vi bliver jo bombarderet med skjult salg hele tiden. Jamen altså målet med vores hashtags og vores selfies og sådan noget, det er ved at fange ungdommen. På Fitness World der er det her en salgsting, og det er et salgstrik, og vi ved, at det vil sælge, fordi det ligesom er det, der sådan er oppe i tiden. Hvorfor behøves vi at være smukke hele tiden, helt seriøst? Hvad nu, hvis jeg bare kan være grim nogle gange, og have fedtet hår og gammelt nattøj på nede i Netto? Nogle gange så er det altså rart bare også at kunne være noget andet end smuk hele tiden. Det synes jeg, det er sindssygt kedeligt. Vi oplever, at der kommer ligesom en bredere kropsideal. Altså, så man ikke kigger så meget på, hvilken størrelse man for eksempel er. Men om man er sund, eller om man er stærk, eller om man har det godt. Så der synes vi, at der sker noget. Jeg havde ikke troet, at jeg nogensinde ville lægge et billede ud af mig selv, hvor man kan se min krop. Og da jeg tog det her bikinibillede, der havde jeg sådan en dag, hvor jeg bare var sindssygt glad. Og så tænkte jeg, at de skal ud på bloggen en dag. Og så en eller anden dag, så kunne jeg mærke, at nu er det nu. Og i dag er jeg glad, og i dag elsker jeg min krop, og nu skal de ud. Det har virkelig rykket noget, det der med at bare stå frem og sige, her er jeg, sådan ser min krop ud, og sådan ser jeg uden makeup. Og jeg er så glad for, at jeg har gjort det. Fordi, altså en ting er, at det kan sætte tanker i gang hos andre, og at det kan inspirere andre. Jeg vil rigtig gerne være med til at påvirke kvinder i en positiv retning. Vildt gerne. Men jeg gjorde det for min egen skyld, fordi det er en måde, jeg har grebet mig selv på. Så er målet for os kvinder at lære at elske vores naturlige krop, som den er, og omfavne hinandens forskelligheder? Og kan vi glemme alt om kropsidealer? Eller får vi noget godt ud af at tilstræbe et bestemt udseende? Jeg tror faktisk, det er ret vigtigt ikke nødvendigvis at tage afstand fra, at vi har idealer, aspirerer efter at se ud på en bestemt måde. Men det er klart, at man skal gøre det med måde på en eller anden måde. På en eller anden måde, så skal ens idealer have lov til at være idealer, frem for at være noget. Hvis ikke man opnår idealet, så har man fejlet. Men det er jo et trist liv, hvis ikke vi må rende rundt og have nogle idealer, som vi... Så det bevæger os. Vi bliver bevæget af at have nogle idealer, vi forholder os til og navigerer i forhold til. Ikke? Så hvis man skulle sige, at hvad jeg er en rollemodel for, eller hvad det er, jeg er fortaler for, så er det... Det er ikke bare det naturlige, fordi så havde jeg ikke siddet her foran jer med makeup lige nu. Jeg synes også, det er dejligt at gå med makeup. Jeg fortaler for, at man er tro mod sig selv, og at man tør være autentisk og gøre det, man har lyst til, og ikke gøre det, som man tror, andre vil have.